Jeg hedder Maddie, og jeg er fra She Can Play. Hej og velkommen til Dine Audio Unheard. Mit navn er Christoffer, og jeg er jeres vært. Vores næste gæst, Maddie, har lige været igennem vores mobile recording studio, hvor hun har haft rigtig god støtte fra sine medartister i She Can Play. Nu er Maddie kommet over til mig i vores lounge for at snakke om inspiration og musik. Maddie, du får lige en mikrofon her. Mange tak. Hvordan var det at være inde i vores mobile studie? Det var faktisk overraskende trygt. Ja. Altså, man sidder jo bare med en producer, der er mega sød. Man får alt det, man har brug for at få en god oplevelse. Og så tror jeg bare, at den her sådan ro, der er, og accept af, at det, man laver, er bare godt nok. Det er ikke altid, man ser det. Og her er det bare, you do you. Og det synes jeg var sindssygt fedt at opleve. Dejligt. Og det er jo rart at have den tryghed i, at you do you, når at man alligevel er i et lidt andet studiemiljø end normalt. Ikke? Det er sjældent, at der lige er et panoramavindue ud til alle de mennesker, der sidder herude lige nu, der kigger på en. Ja. Ikke? Jo, og jeg tror altså det var super fedt i forhold til, at man kan se, der er nogen, der lytter, og der er nogen, der synes, det er fedt. Og selvom man egentlig ikke hører klapsalven, kan man se, at det bliver taget godt imod. Og det er jo sådan lidt en blanding af sådan studiesession og koncert, fordi at der sidder en hel masse unge mennesker herude og gerne vil høre musikken fra ende til anden, men som jeg også tror, synes, det er spændende at høre, hvordan jeg taler med producer. Helt sikkert. Og så er det jo den type musik, at du kom med, den passer jo også bare rigtig godt ind på sådan en formiddag her, ikke? Hvor at vi må alt andet lige anerkende, at det er en festival, og jeg tror, der er nogen, der har brug for at få lidt ro og lige at sidde i en sækkestol og slappe lidt af. Ikke? Ja. Og nu sagde jeg jo bare, passer godt med din musik, men jeg kunne sagtens putte en hel masse tillægsord på, men jeg har mere lyst til at høre, hvordan du selv vil beskrive din musik. Ja, men det er jo egentlig, altså sådan, mit projekt Maddie er, laver jeg typisk noget andet musik. Okay. Altså det her, det er jo mine egne selvskrevne numre, hvor det jeg ellers laver meget i studiet, det er med et team, med en sangskriver og en producer og mig, og vi er egentlig meget i fællesskab om at skrive de her numre. Hvor det her, det var egentlig altså sådan en ret syret oplevelse, fordi at det var første gang, jeg rigtig indspillede mit helt eget, uden at det blev gjort det mere kommercielt eller mere poppet. Eller sådan. Det, jeg fik egentlig lov til at være meget mig her, det tænker jeg, det var også en øvelse i at acceptere, at min musik, altså den jeg skriver uden for den her gruppe, vi har, at det faktisk også er okay, eller det er også fedt. Og jeg ser meget sådan, uanset om det er gruppeprojektet, eller om det er bare mig, der, altså så vil jeg kalde min musik meget mørk. Altså i en vis grad, men altså sådan... Er det over det melankolske, eller bare mere sådan... Ja, klart. Jeg tror ikke, jeg kan skrive en sang, der ikke er melankolsk på en eller anden måde. Eller det er sket meget få gange. Så jeg tror, jeg vil kalde det meget, meget melankolsk, og det ved jeg ikke, altså det er meget sårbart, det jeg sådan selv skriver. Og nogle af de andre sange handler jo egentlig også meget om det her, måske noget power. Altså sådan her er det lidt et kontrovers, fordi at de sange, jeg lige har spillet, det har været mine issues, eller min sårbarhed, ikke? Eller min skrøbelighed. Og nogle af de andre sange, jeg skriver, har det der sådan power element, fordi at det er super vigtigt som kvinde også at altså sådan udtrykke sig powerful, eller hvad hedder det? Ja, powerful. Og vise ligesom, at det jeg gør er fedt, og jeg kan mit, og jeg er pisse sej. Altså det tror jeg er sådan noget, man er nødt til at minde sig selv om. Jo, og vi har jo lige siddet og talt, inden vi alle sammen skulle på. Så har vi siddet og talt om sådan, men jeg synes ikke, mit er helt godt nok, og jeg er mega nervøs for at spille det, og hvor vi andre har sådan skulle bakke hinanden op og sige, prøv her, det er pissefedt, uanset hvad du laver. Vi tror på dig, og det er derfor, jeg tænker, at mine sange er også nødt til
have noget power, fordi at sådan bliver jeg også hele tiden selv mindet om, at jeg er noget værd. Altså, jeg synes, jeg er fed, og jeg er god. Og nu nævner du den gruppe, du er med herovre med, og det er jo det her She Can Play community, hvor at det er jo en af de ting, jeg har jo snakket med 2 af dine gruppemedlemmer tidligere, og også noget af det, de lagde rigtig meget vægt på, det var jo den støtte, I har i hinanden, ikke? Kan du prøve at snakke lidt om det? Altså, det er jo det der med, man fjerner sådan konkurrencen fra, fordi jeg tror, der er mange, og det tror jeg ligger helt naturligt til piger og kvinder, at man altid konkurrerer lidt med, om hvem ser flottest ud, eller hvem har det flotteste hår, og hvem synger bedst, og eller hvem får skrevet den fedeste sang, hvis man tager musikbranchen, ikke? Og der tror jeg, at det ofte er sådan, at kvinder ser hinanden som konkurrenter, fordi man tænker, hvad hvis hun lyder lidt som mig, og hun får mere opmærksomhed, eller hun bliver mere populær, eller hun er federe. Hvor jeg tror, det er så sindssygt vigtigt at vide, hvad man er værd, og så også bruge hinanden som støtte. Og det er første gang, jeg oplever, at nogle sangerinder mødes og er så opbakkende over for hinanden. Det er da fedt, at I... Og det er jo, som jeg sagde, det er jo også den oplevelse, jeg fik fra det, at det er jo... Hvad var det, jeg sagde, da jeg snakkede med Bathsheba, at det er det her med, at I virkelig er der for hinanden, og I skaber nogle rammer, hvor I kan udvikle jer og nå jeres fulde potentiale, ikke? Jo. Men er der ikke også nu i sådan en gruppe, der er vel også meget inspiration at hente fra hinanden? Helt sikkert. Vi sad lige og talte om en fra gruppen, som er sindssygt nervøs for at spille. Hvor det andet gruppemedlem sad og sagde, prøv at høre, jeg har hørt dit nummer 1 gang, og jeg husker det, og jeg er sindssygt inspireret, og jeg har været inspireret lige siden første gang, jeg hørte det. Ja. Og det tror jeg bare er så vigtigt at få sagt, fordi at, jeg kender selv det der med at være til en fest og tænke, shit, hvor har hun en flot kjole på, og bare tænke det, og så ikke få nogen komplimenter selv den aften og tænke, hvorfor? Men jeg gav jo heller ikke hende det kompliment for den kjole, og jeg tror, det er rigtig vigtigt. Det bliver sådan et eksempel på, at vi tænker rigtig tit de her gode tanker, og har den gode intention, men det ligger ikke så naturligt til os faktisk at sådan, støtte hinanden op, når det er sådan en sag, vi alle sammen, når det er sådan det er jo en konkurrencepræget branche, og jeg tror, at vi finder sindssygt meget sådan en styrke i at vente til, at vi er her bare, og vi giver hinanden alle hinanden plads og kærlighed og omsorg og lytter til hinanden. Og men hvis du så skulle tage nogle af de ting, som She Can Play communityet har lært dig, givet dig om det her med at støtte hinanden, og prøve at omdanne det på en eller anden måde til noget man kunne give videre. Er der nogle ting, at dem, der sidder derude, og de unge kvinder, der sidder derude, som også gerne vil ind i branchen, skulle tage at tænke noget mere over? Jeg tror, at det er rigtig vigtigt, at hvis man kender kvindelige producerer, sangskrivere og sanger, at man bruger dem som inspiration, og som... man kunne også sidde og have en eller anden samtale om, eller vise noget musik, for eksempel, og så sige, men her kommer et godt råd, og vide, og stole på, at det er den bedste intention, man kommer med sådan en... Jeg tror, at det her kunne blive sindssygt fedt, hvis vi laver det her. Ja. Eller sådan, så på en eller anden måde det der med, at man kan sige, at der er nogen, der er dygtigere på nogle punkter end andre. Og i virkeligheden skal vi skal jo alle sammen lære, og jeg tror, man skal lære af hinanden. Og have den der... sådan, i stedet for, at det bliver sådan noget jalousi og misundelse, så det bliver sådan, at man giver hinanden råd, og man tager imod råd. Og sådan med tanken om, at det er den bedste intention. Så virkelig sådan, prøver at tage konkurrenceting ud af det. Og hvad hvis man så prøver at vente lidt om, fordi det var jo meget på individet, det her spørgsmål. Men individet kan jo kun gøre så meget, og der er også nogen på den anden side, der er nødt til at give nogle muligheder. Ja. Hvis du skulle prøve at vende linsen lidt om og kigge og sige, jamen dem, der sidder på mulighederne, hvad kunne du godt efterspørge noget mere? Jeg har aldrig hørt noget, jeg har aldrig hørt om for eksempel sådan She Can Play ting før, eller sådan, jeg har aldrig hørt om et community, der, sådan udover måske pigegrupper, Spice Girls eller sådan noget, ikke? Der er jo bare ikke det der,
der er bare ikke samme sådan, jeg har aldrig oplevet det før. Nej. Og jeg tror, at hvis vi når helt vildt langt, og det håber jeg jo, vi gør, at det er sådan noget, vi vil fortsætte med, at have det her community, og at nu har vi jo også nogen, der rådgiver os, for vi er den her flok af nybegyndere, eller sådan de helt nye. Og jeg tænker, at når der går noget tid, og vi alle sammen kommer længere og lærer mere, så at vi kan give det videre, ikke? Ja. Altså sådan, at det kan blive meget større og bredere. Så man kunne godt efterspørge noget mere, ikke networking, men mentorship i branchen. Ja, særligt fra kvinder, når man er kvinde, fordi og det er jo ikke for at tale ned om sådan mændene i branchen, men jeg tror også, der har bare ligget lidt en en forståelse af, sådan at mænd i branchen, at det er ofte mandlige producer og mandlige management og mandlige, altså sådan, det er meget mandsdomineret. Og der tror jeg, at der er mange, der kan komme til mange kvinder, der kan komme til at identificere sig med, når jeg kun den her fede stemme, eller jeg har kun det rigtige look. Altså sådan, jeg tror, der er mange, der kan møde det her objektificerende billede. Ja, og selvom det ikke kan være ondt ment, men man tænker, at det er måske bare penge, altså at man tænker på pengene i det, så tror jeg bare, at mange kvinder kan komme til at føle sig som, jeg skal være det her, som folk ser, fordi at jeg har den her stil, og jeg har det her udseende, og jeg har den her stemme, og det vil passe godt til det her image. Og det tror jeg rigtig mange sådan, kvinder ligger under for. Hvor det jeg har oplevet lige så snart, fra første dag, vi mødte hinanden i She Can Play, der var det sådan der var bare sådan en anden opbakning af det, sådan noget, det var det der you do you, altså sådan, du skal ikke lægge under for, du skal aldrig tage mere tøj af, end du har lyst til, og du skal aldrig signe med nogen, altså sådan, det var det der med, at du skal vide, hvad du er værd, fordi at du skal ikke lægge under for noget, andre har gjort dig til, eller andre har formået at få en til at føle sig til at være, ikke? Og med, hvis vi sådan kigger på den snak, vi lige har haft, ikke? Og sådan skal sige, med alt det, du så har oplevet, hvis du kunne få den her nogle gange eftertragtede tidsmaskine og rejse tilbage af, og give dig selv et godt råd på den rejse, du skulle på, hvad vil det så være? Jeg tror, at det er, eller jeg er ret sikker på, at det er, vid hvad du er værd. Fordi at, jeg tror, der er mange, der kan tænke, og jeg har jo samtaler med mine andre, sådan, både mandlige og kvindelige sådan, musikere og sangere, sådan, som har den der, jeg vil super gerne have en pladekontrakt, og jeg vil sygt gerne ind i det her miljø og sådan noget, hvor jeg tænker, det er bare ikke det handler om. Altså, det handler ikke om at bare få en pladekontrakt, det handler om, at man får den fede pladekontrakt. Det handler om, at man ved, hvad man er værd, og det er noget om, altså, og hvis man ved, hvad man er værd, kan man også sådan forvente nogle flere ting, så det er ikke bare, her kommer de første, dem tager jeg, fordi at de vil åbenbart godt have mig, de kan åbenbart se noget potentiale, det må jeg prøve. Jeg tror, det er meget sådan, vide sådan, at man vil det, og vide, hvad man er værd, for så tror jeg, at man får de bedste oplevelser ud af det, og man får de fede pladekontrakter, og de fede aftaler, og de fede samarbejder, og selvfølgelig med balance, man skal ikke bare bede om for meget heller. Ja, man skal også passe på, man må ikke gå hen og blive for arrogant, eller for selvfed, men hellere lidt for meget end for lidt. Super. Maddie, tak fordi du havde lyst til at være med, og tak fordi du havde lyst til at dele. Så vil jeg cut you loose, så du kan gå ud og være sammen med alle de andre her på festivalen. Ud og buse. Ja, lige præcis. Maddie, mange tak fordi du havde lyst til at være med og snakke med os. Mit navn er Mark Johnson, vi har nye upcoming og artister i den her. Husk at finde Maddie og hendes musik på, hvad for nogle kanaler, Maddie? Folk kommer ind og indspiller, I får lov til at se, hvordan det Instagram. foregår i studiet. Tjek hende ud. Super fedt. Og tjek She Can Play community ud også. Vi ses senere. Så kan de selv udgive det. For me. For